Godt, jamen dejligt at se så mange. God eftermiddag. Som borgmester på Frederiksberg har jeg glædet mig rigtig meget til i dag til at uddele priserne. Årets Frederiksberg kunstner, årets Frederiksberg talent. Det er altid noget helt særligt, fordi det er en dag, hvor vi hylder hele byens kulturliv. Det brændstof, der er så afgørende for Frederiksbergs identitet og for alle os, der bor her, og må jeg tilføje også rigtig mange, der jo besøger os. Frederiksberg har altid været en kulturby, en by fuld af kunst, litteratur, musik, teater. Der løber teaterhistorie i næsten hver eneste flise på Allégade og Frederiksberg Allé. Og på Frederiksberg Allé er der til med nogle skuespillere, der får fliser, som en honorering af deres kunst. På Bakkehuset mødtes guldalderens store stemmer som Ødelslager, H.C. Andersen og Ørsted, og i 60'erne det dansede de unge og hippe til den nyeste pigtrådsmusik på Hithouse Frederiksberg Runddel. Så på den måde har kunsten og kulturen fyldt meget i rigtig mange år på Frederiksberg, og det vrimler heldigvis fortsat med dygtige og talentfulde kunstnere på Frederiksberg. I dag skal vi fejre to kunstnere, nemlig Minds of 99 og Emil Svagin Vankilde. Et band og en trommeslager, der får musikken til at spille og i den grad fortjener at blive hyldet. Og det kommer til at foregå sådan, at jeg kommer til at sige lidt kort til hver af jer, og så vil formand for Kultur- og Fritidsudvalget, Lotte Kofod, sige lidt mere efterfølgende. Men jeg starter lige med jer. Så kære Minds of 99, i øjeblikket tror jeg ikke, der er noget band i Danmark, der kan samle på tværs af geografi, generationer og baggrunde, som I kan. I favner postpunk og popballader og er blevet stemme for en helt generation. I har modtaget et utal af priser, og platinplader har haft udsolgte koncerter på de største arenaer i Danmark, og I har forlængt cementeret jeres ambitioner, jeres evner. Og så er I alle opvokset på Frederiksberg. Og så må jeg også en rent personligt sige, at den der koncert i Parken september sidste år, den der følelse af frihed, den der følelse af fællesskab, den kommer jeg i hvert fald aldrig til at glemme. Og til dig, Emil, du er en talentfuld trommeslager, som allerede har markeret dig som et stort talent i Start Frederiksberg med heavybandet Lextranøvs, måske jeg siger det forkert. Lextranøvs! Sådan, det var sådan, det skulle siges. Og på den måde har du været en del af Start Frederiksberg, siden du var kun 11 år. 10 år. Så kære, 10 år, hvis du er 11 år, ja, 10 år. Kære Minds of 99, kære Emil, i dag er jeres dag, hvor vi i kommunen siger tak for jeres bidrag til Frederiksberg, og hvor vi hylder jer, og vi vil begynde med årets Frederiksberg-koncert, som altså går til Minds of 99. Og så skal jeg give ordet videre til Lotte Kofod. Tak skal du have. Man ved jo, at der er fest på Frederiksberg, når vi har taget det flotte tøj på, og borgmesteren har taget sin kæde på, som ligner noget, du har stjålet op på Nørrebro, eller sådan det. Det er sådan, som man tager det. Men hvilken festdag, og var det rart også at have kunne mærke, at både du, Emil, og I har taget jeres folk med, som har hjulpet jer rigtig meget på vejen. Det kan man sådan mærke, når man går og lytter lidt. Det er rigtig dejligt. Kære Niels, kære Jakob, Mikkel, Asger, Louis og Anders, kære The Minds of 99. Da Kultur- og Fritidsudvalget skulle beslutte, hvem der skulle være modtager af årets Frederiksberg-kunstner 2022, var der hurtig enighed om, at det skulle være The Minds of 99. I har cementeret jer som et af Danmarks største rockbands. I har modtaget guld- og platinplader for jeres albums og singler. I har haft udsolgte koncerter på de største arenaer i Danmark, og i år udgav I så helt uden varsel jeres fjerde album. Et album, der i den grad er blevet rost af anmelderne. I er alle vokset op her på Frederiksberg. Flere af jer har kendt hinanden siden børnehaveklassen på Lindevangsskolen, og det var på Lindevangsskolen, at I for alvor fandt sammen om musikken. Allerede i 6. klasse dannede I, Niels, Mikkel og Asger, bandet No Clue. Kort tid efter fik du, Jakob, lov til at komme med
fordi du kunne spille klaver og havde et keyboard. Da jeres musiklærer Ole fik nys om jeres band, brugte han sine bedste overtalelsesevner til at lokke jer op på scenen. I spillede til skoleafslutninger og forældreaftener, og I blev hyret til at spille til en personalejulefrokost på plejehjemmet Dronningen Anne-Marie for 10 kasser sodavand. Der er nok sket lidt siden. Senere kom også I, Anders og Louis med i banen. I år er det 10 år siden, at I dannede The Minds of 99 over vodkaflasker i Smallegade. Tillykke med jubilæet. I vandt Karrierekanonen året i 2013, og siden da indtaget tronen som et af Danmarks mest populære rockbands. I er blevet en symbol på genåbningen og på fællesskabet i Danmark med jeres kæmpe koncert i Parken i september 2021. En koncert, som man kunne følge på Instagram over ved borgmesteren. Indtrængende. Og det var lidt træls for os, som ikke var til den koncert. Men vi kunne følge med. Også selvom det var valgkamp. Min første oplevelse med The Minds of 99 var på Roskilde Festival, da I åbnede Orange Scene i 2015. Dengang kendte jeg jer ikke. Det må jeg være ærlig at sige. Så det var noget med at blive hivet op af sine tømmermænd og op til Orange for at se koncerten. Fordi min ven sagde, at det skulle jeg. Det endte selvfølgelig med at blive en fantastisk oplevelse. Jeres koncert var fyldt med nærvær og nerve der midt i sommersolen. Der blev skabt et kæmpe fællesskab om musikken. Det er det, I kan. Noget af det, som virkelig imponerer mig, det er, at I er et af de få bands, der åbnede Orange Scene ikke som et højdepunkt i jeres karriere, men som en trædesten til at opnå endnu større succes. Det er en enestående præstation. Siden koncerten i 15 har jeg nydt jeres musik, som rigtig mange andre gør det. I er altid at finde på mine playlister. Når jeg er bange for at lave en fejl og skal tage svære beslutninger, tyr jeg ofte til jeres musik, især Alle skuffer over tid, er desværre rimelig god at have i baghånden, når man er politiker. Desværre vil nogen måske sige. Jeres tekstunivers giver mulighed for at leve sig ind i teksterne, eller stå lidt udenfor og bare observere. De giver en følelse af genkendelse af dufte og følelser fra konkrete oplevelser, som man har været en del af. Jeres tekster tolkes på lige så mange måder, som der er individer, der lytter til dem. I insisterer på at synge på dansk, sproget, som I også udfordrer med egne finurligheder. Tak for at lukke os alle sammen ind i jeres tekstunivers. Her på Frederiksberg er vi ikke de eneste, som synes, at I er fremragende musikere. I har gennem tiden vundet adskillige priser, såsom P3 Guld, Danish Music Awards, med S i flertal, og Steppegylden. Men hvad er alt det egentlig værd, hvis man ikke har sig selv med? Eller hvis man mister hinanden på vejen? Lad os huske, at historien om jer også er historien om det vigtigste i verden. Det er historien om venskab. Hæder og udsolgte koncerter kan ikke stå alene. Venskaber er noget af det vigtigste, man kan få, men det er også noget af det vigtigste, man kan give hinanden. Det er der, man kan udvikle sig sammen, men også der, hvor man er klar til at give slip, hvis det er det, der er brug for. I gik fra at være 6 til at være 5, men I slap ikke hinanden dengang på gæstgiveren. I valgte hinanden til, I valgte musikken til. Det er vi rigtig mange, der er glade for i dag. Tillykke med alt det, I sammen har skabt. Tillykke med alt det gode, der helt sikkert er på vej. Fra Lindevangsskolen til de store scener. Alt det, I har delt som hinandens musikalske livsvidner og legekammerater. Sammen med hele Danmark. Endnu en gang tillykke. Tillykke med prisen som årets Frederiksberg Kunstner 2022. Det er jo diplom. Fantastisk. Tak. Ja. Så får vi også.
tømmer vi gassen. Kolde kontanter, ja. Yes. Er det den? Jeg skal lige høre. Skal du tage spillet nu, eller? Det tror jeg, det er det. Jeg må hjælpe sammen. Ja, det kan vi. Ja. Ja, vi prøvede før. Ja, ellers er det ikke sket. Ja, tusind tak. Det var en flot tale. og tak for prisen. Det er lidt sjovt at med de her prisuddelinger, som du nævnte, vi har modtaget. De er jo sådan en musikbrancheting, og tit kan det føles lidt tomt egentlig, fordi at det er sådan et økosystem i sig selv, hvor at den her, hvor vi må indrømme, at vi virkelig føler sådan meget dybt følt, fordi at det har noget med vores, jeg tror noget med vores barndom at gøre, og der musikken egentlig kommer fra, altså den føles på en anden måde, så vi er meget meget taknemmelige for den her pris, og vi har vores musiklærer Ole Jønsson fra Lindevangskolen, der sidder lige her, og vores anden musiklærer Søren Gellov kunne desværre ikke komme i dag, så ham sender vi en tak til. De fik os op på scenerne og fik os i gang med at optræde, og det har virkelig været det er godt at få den hjælpende, altså sådan et venligt skub op på scenen, Ole. Rigtig, rigtig fedt. Og det er også derfor, at de her 10.000 kroner, dem giver vi så videre til Lindevangskolens musiklokale. Ja, så det bliver godt overrækning til dig, Ole. Op. Nu har jeg fået en mikrofon. Det er jo fantastisk rørende, og vi er meget taknemmelige på Lindevangskolen, og den gamle overlærer er utrolig taknemmelig, fordi at det er stort, når der bliver tænkt på en, når man sådan har haft så mange år i folkeskolen. Så, og jeg klarer det her uden at blive alt for rørt, og det glæder mig. Men tusind tak for det her, i hvert fald. I har også givet mig point, fordi de der unge kolleger, de kommer hen, og så siger de, er det rigtigt, du har haft minds i musik? Jeg siger, ja, det har jeg da. Men jeg må indrømme, jeg kommer også til at sige, indimellem var det også dem, der lærte mig at spille lidt. Så. Og tak for jeres tålmodighed for at deltage i mine arrangementer, når vi havde valgmusik på Lindevangskolen. Og så var der jo den der Polens tur, men det kan være, vi kommer tilbage til. Nej, det er det ikke. Tusind tak. Jo, jeg skulle sige, fordi jeg har jo snakket med min... Hvad skal de her penge bruges til? Ikke? Det kunne være, I var nysgerrige. Og der er en lille tromme i spil, og der er et keyboard, og måske en ny telecaster til nogle rødder for 8. Så ringen er måske sluttet der. Skal vi give Mainz en rigtig, rigtig stor hånd igen? Det ser vi også lidt til lige om lidt igen. Men inden da skal vi nu overrække prisen for årets Frederiksberg Talent. Prisen den går i år til Emil. Vil Lotte også sige et par ord om. Så Lotte må gerne komme herop igen. Ja. Skal vi lige give Emil en kæmpe stor hånd også? Og det er tak. Det har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til, Emil, fordi at den her by, den trænger bare til at blive blæst væk i trommer og tunge toner. Kære Emil, årets Frederiksberg Talent er en pris,
som vi uddeler en gang om året til et ungt menneske med et særligt talent inden for musik, billedkunst, litteratur eller scenekunst her på Frederiksberg. I år er jeg glad for at kunne overrække prisen til dig på vegne af hele kultur- og fritidsudvalget. Du er en enestående ung trommeslager med et helt unikt talent, som vi gerne vil anerkende. Du har en kæmpe passion for musik, særligt heavy metal. Det har vi to faktisk tilfælles. Du startede med Metallica, jeg startede med Judas Priest. Du kastede dig første gang over trommerne, da du hørte Metallicas Master of Puppets. Yes! Et fantastisk nummer, som går op og ned i tempo, og som virkelig har været svært at starte med, men du kastede dig ud i det, kun som 10-årig. Din far havde et eltrommesæt i kælderen, og du gik straks i gang med at spille. Siden har du kun bevæget dig en vej, nemlig opad. Du kom med i start Frederiksberg som 10-årig. Lærte vi det? Nå, okay, så var det rigtigt, hvad der stod. Som 12-årig startede du heavy bandet Extraneous. Nej. Kan du hjælpe hende af den gamle? Extraneous. Skide godt. Som vi heldigvis skal høre senere i dag. Og undervejs har du markeret dig med dit band i større musikkonkurrencer, ligesom I er blevet spillet i DR's radioprogram Sort Søndag. Der er kun få, der opnår det, kun 15 år gammel. I start Frederiksberg fortæller de, at de mødte dig første gang, og du kun var 11 år gammel, men allerede noget helt specielt. Du er fuldstændig inde i musikken, og du øvede utrolig fokuseret. Dengang var du en dygtig trommeslager. I dag er du endnu bedre. Metalgenren er en utrolig nørdet genre, altså på den fede måde, hvor det handler om det tekniske, og det kan du. Jeg ser personligt meget op til din vedholdenhed og din vilje. Du har en imponerende disciplin. Man bliver kun så dygtig som dig ved at øve og øve og øve og øve endnu mere. Det er ikke på scenen eller sammen med bandet, at man bliver en god musiker. Det bliver man ved målrettet øvning, og det er tit en solodisciplin. Det er ikke nok at gå til en instrumentundervisning på musikskolen. Der ligger mange timers ene øvning bag det at være en god musiker. Det ved jeg, at du ved. Så kære Emil, du arbejder hårdt, du tænker stort, du følger dine drømme. Bliv med det, for det vil drive dig langt. Vi glæder os til om et par år at stå til Copenhagen og se dig bag trommerne på scenen. Du har i hvert fald talentet. Derfor er du årets Frederiksberg talent. Tak for at dele din musik med os, også her om lidt, hvor du og dit band har sagt ja til at spille et par numre for os. Ja, kom du her, Emil? Yes, der var også lige noget til dig. Ja, der er noget til at hænge op på værelset. Og nogle penge der. Tillykke med det, Emil. Hvor er du så? Så får vi lov til at gå. Jeg vil sige, at jeg var ude på en af skolerne på Frederiksberg, hvor jeg mødte Emil, der spurgte mig, hvornår skal I have min fejring? Og så er jeg sådan lidt, hvem er det lige, du er? Fejrer vi alle muligt? Men det fandt jeg også ud af, og nu har du fået din fejring, og kæmpe, kæmpe stort tillykke med hvad hedder det, med årets Frederiksberg-talent. Nu er det sådan, at der skal tages et fælles foto, hvis jeg ikke tager meget fejl, ikke? Hernede foran, tænker jeg, eller hvad? Gerne op på scenen. Er os alle sammen, og så skal vi bagefter høre et interview. Men hvis alle lige gider komme op på scenen igen, så får vi lige taget et fælles billede.
I skal også med. I skal med. Kom så. Kom. Tusind tak for et godt interview, og jeg kan se, at panden bliver taget med hjem også, så alt er, som det skal være. Hvad hedder det? Lige om lidt skal vi høre Emil og hans heavy band Lex Tranus på scenen. Er klar! Oh my God.
Tak.